er så ikke lige nu, man skal have Borten Anna i hovedet. Det er altid den sang. Jag känner en båt, hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna det så hårt. Hej og velkommen til Debbie TV. I dag tager vi et kick-ass vigtigt emne op. I dag skal jeg nemlig afsløre hemmeligheden bag at blive rigtig god til at bede om hjælp fra andre mennesker. Nana hun har skrevet en mail ind til mig, hvor hun spørger om lidt af det samme, og Nana hun skriver: Hej Anne, jeg har et spørgsmål. Hvordan bliver jeg bedre til at tage imod andres hjælp, eller selv række ud efter hjælpen? Det er både i forhold til min forretning og i mit privatliv. Jeg klarer alting selv, men jeg mister energien og overskuddet, og så fiser livsglæden ud af kroppen på mig. Jeg er bange for at være krævende eller virke hjælpeløs, og folk omkring mig har jo lige så travlt som jeg har, og jeg vil ikke være til besvær. Hvordan kommer jeg i gang? Tak for et fedt tv-program. Kærlig hilsen, Nana. Kære Nana og kære seer. Du er så meget ikke den eneste, der står med den her udfordring. Fordi vi er hurtige til at fortælle os selv, at tro, at vi kender andres liv, men de har nok for travlt, jeg vil ikke være til besvær. Og vi glemmer, at det oftest er voksne mennesker, vi skal ud og spørge om hjælp, som godt kan finde ud af at sige fra selv. In Spanish? No. Jamaican? No. Italian? No. Like a Ninja Turtle? Hell no, dude. In Catalan? No. Croatian? No. In reverse? And Men noget, der er endnu vigtigere, det er nemlig at tænke på, hvad det der hjælp, det egentlig gør ved os. Prøv lige at kigge tilbage på sidste gang, du gjorde en forskel for nogen. Og eftersom du ser den her video, så gætter jeg på, at det ikke er så lang tid siden sidste gang, du hjalp nogen med noget. Det kan være, at du hjalp en fremmed over gaden, eller du betalte 5 kroner for en, der manglede 5 kroner nede i køen i Netto. Det kan også være, at en veninde valgte at ringe til lige præcis dig, fordi hun havde noget, der var svært, eller noget, der fyldte hendes liv. Du er garanteret sådan en, der er der lige med det samme, fordi sådan er vi. Sidste gang, du hjalp nogen med noget, hvilken følelse var du så efterladt med? Svaret på det spørgsmål er oftest følelsen af at være værdifuld, følelsen af at være holdt af, følelsen af at blive værdsat, følelsen af at gøre noget godt for nogle andre, følelsen af at være taknemmelig og følelsen af at være givende. De følelser, de kommer helt af sig selv, hver eneste gang vi åbner op og er noget for andre mennesker. Og kære Nana og kære seer, hver eneste gang du vælger ikke at bede om hjælp fra en af dine venner eller fra nogle fremmede mennesker omkring dig eller din nabo, så fratager du faktisk dem den følelse. Hver eneste gang du ikke beder om hjælp andre steder fra, så fratager du andre følelsen af at være værdifuld omkring dig. Jeg har stået i det rigtig, rigtig meget i mit eget liv. Jeg har endda været sådan i nogle af mine parforhold, at jeg kunne blive helt hissig, hvis min kæreste han insisterede på at tage de her enormt tunge bæreposer ned fra Rema, når jeg skulle hjem, og når vi havde været nede at handle. Jeg fattede simpelthen ikke, at han havde jo brug for min kære kæreste og følte sig som mand. Han havde brug for at gøre noget, og samtidig så gik jeg og bandede og svoglede indeni, fordi jeg synes det var så pissehårdt, men jeg nægtede at give slip på mine indkøbsposer. For mig var der lighedstegn mellem at slippe mine tunge bæreposer og så være svag og hjælpeløs. Og i virkeligheden så undlod jeg jo bare, at min kæreste kunne føle sig værdifuld omkring mig. Og der gik rigtig mange år, før det gik op for mig, at hver eneste gang jeg lukker nogen ind, der hvor jeg har det svært, der hvor jeg har brug for hjælp, så giver jeg faktisk andre muligheden for at føle sig værdifulde omkring mig. Og så skaber det et meget mere balanceret forhold. Forleden dag, der ringede en af mine venner til mig og sagde, ved du hvad Anne, det var så dejligt, da du ringede til mig forleden aften og fortalte, at du også havde det svært. Jeg troede kun, det var mig. Og det var så fedt, at jeg også kunne give dig noget tilbage, fordi jeg føler altid, at det er dig, der giver og giver og giver, og det er næsten ikke til at holde ud. Jeg har brug for, at der også kommer noget den anden vej, så tak fordi, at jeg også føler mig værdifuld omkring dig. Og det er den energi, vi skal lukke op for. Så det du kan gøre allerede i dag, det er at finde en lille bitte ting, du kan bede om hjælp med. Næste gang du står og skal have nogle varer med hjem, og du ikke bor særlig langt fra supermarkedet eller fra 7-Eleven, spørg om der er nogen, der vil bære noget for dig. Spørg om der er nogen, der lige vil holde noget for dig. Spørg om du må låne en mobiltelefon. Jeg lover dig, du giver ikke kun dig selv noget. For det første, så vil du give dig selv oplevelsen af, at der er rigtig mange mennesker, der vil være der for dig.
Indtil videre, så længe du afholder dig selv fra at spørge om hjælp, så afholder du også dig selv fra at finde ud af, at der faktisk er enormt mange mennesker, der vil gøre enormt meget for dig. Meget, meget mere, end du tror. For det andet, så vil du også opleve, at folk de smiler, og dem omkring dig, de bliver glade, og de føler sig værdifulde. Og det er kun noget, du kan give dem ved at ture og lade dem komme ind. Så derfor, Nanna, og derfor kan jeg se, der skal du gøre noget inden for de næste 5 minutter, og du skal love mig, at du gør det inden for de næste 5 minutter, for ellers så bliver det ikke til noget. Så har du kun set videoen, så giver det kun god mening, og så går du derfra og tænker, det gav meget god mening, men du gør ikke noget anderledes. Det vigtigste er, at du gør noget anderledes. Det er øvelsen i det, der er vigtigt. Det er ikke så meget, om det lykkes eller ej, men det er øvelsen i, at du øver dig i at formulere ordene, eller skrive ordene, og få sendt det ud i cyberspace. Så du kan få åbnet op for den her energi til, at du skal føle dig værdifuld, men du skal dele med også give mennesker omkring dig til at føle sig værdifuld omkring dig. Og det er kun dig, der har nøglen til den følelse. Og så lover jeg dig, at der kommer masser af taknemmelighed, både den ene vej og den anden vej. Og det er sådan, vi bygger nogle rigtig, rigtig stærke relationer. Så nej, du kommer ikke til at være krævende. Tværtimod, så kommer du til at få andre omkring dig, dem du holder af, til at føle sig endnu mere værdifulde omkring dig. Og det er kun dig, der kan give dem den følelse. På annedebbe.com/blog vil jeg elske at høre din kommentar til, hvad videoen har givet dig, og hvilke tanker videoen har sat i gang. Del din kommentar med os andre. Herinde kan du også gå ind og dele videoen med resten af verden. Du kan poste til Facebook, til Twitter. Kom ind og fortæl din historie. Vi ses på annedebbe.com. Jeg håber, du har fået noget ud af videoen i dag. Jeg glæder mig til at se dig inde på annedebbe.com. Del videoen med dine venner. Vi når kun ud og gør en forskel for lige nu, dig og mig, os der ser videoen lige nu. Så tryk del, smid den på Facebook, smid den på Twitter og sørg for at sende videoen ud i dit netværk. Vi ses næste onsdag til et nyt kick-ass emne. Og som altid hører jeg rigtig gerne fra dig, hvis du har et emne til Debbe TV. Det er meget federe at tage dine emner op, end tage mine egne emner op. Jeg har masser, jeg kan snakke om, men jeg hører allerhelst fra dig. Kan du nu lave en fantastisk dag i dag. Vi ses næste onsdag. Ha' det godt. Hej.